Her i Nakskov. Den første er foreløbig 8 ubemandede butikker, der har det til fælles, at de har åbent 24 timer i døgnet. Jeg vil gerne sige tak til mine samarbejdspartnere, Box Solution, der så flot har opbygget den første butik her i Nakskov, og som oven i købet har været konceptuelle bagmænd til NIR-konceptet. Ligeledes stor tak til Cykro, der har valgt at indgå en helt speciel eksklusiv aftale med os, der betyder, at de både fylder varer op og sørger for, at der er, hvad der skal være, og holder butikken rent. Samlet set er det aftaler, der betyder, at NIR måske er den første butik, endda måske kæde, der kan prale af, at vi har 8 ansatte. Alle funktioner er udliciteret. Til Box Solution og Cykro. Vi starter i dag på første etape af noget, der forhåbentlig bliver en stor rejse sammen. Vi håber og tror, at vores fælles barn NIR her kan vokse så stor og stærk. Den 24. i Nakskov, det er i hvert fald en dag, hvor at vi alle sammen har lov til at drømme stort. Men hvorfor er det så, at vi står her i dag og byder velkommen til NIR? Jamen, det gør vi, fordi verden den forandrer sig. Forretninger og butikker, der engang gik rigtig godt, de kan ikke længere få økonomien til at hænge sammen. Timelønningerne, de er ganske enkelt blevet for høje. Den lille købmand nede på hjørnet er en uddøende race, desværre. For behovet for varer, som man engang gik ned til købmanden eller ismejeriet og købte, det behov, det eksisterer sådan set stadig. Med NIR, som vores forretninger hedder, eller nærhed, forsøger vi på en ny og initiativrig måde at dække det behov med vores 24/7-koncept. Ubemandede butikker, er det så et nyt begreb i Danmark? Nej, det er det faktisk overhovedet ikke. De har eksisteret i 100 år. På landet for eksempel har der altid været tradition for, at man gik ned og smed en daler eller en 5 kroner ned i en papirkasse, for til gengæld at kunne få en bakke med jordbær eller nyopgravede kartofler. I mange år der har vi også vendt os til ubemandede benzintanke, så der er egentlig ikke noget nyt og revolutionerende ved, at vi i dag byder velkommen til den første ubemandede NIR-butik. Det, der er sket, det er, at teknologien har udviklet sig meget hurtigt, når det gælder videoovervågning og udvikling af ubemandede butiksløsninger. Den teknologi, den vil blive ved med at udvikle sig, og det samme vil NIR i takt med de nye butiksløsninger, der kommer. Overalt i Danmark, der lukker der butikker. For 10 år siden var det noget, som udelukkende skete i provinsen, men den øgede nethandel betyder, at det faktisk også sker inden omkring, og der er ikke en gang, der sagde de fine salonger inde i København. Måske kan NIR være katalysator for, at den udvikling vender her i Nakskov. Box Solution har siden foråret i samarbejde med Nakskovs Erhvervs- og Handelsstadsforening arbejdet med et projekt, der har til formål at gøre bymidten i Nakskov mere attraktiv. Det er derfor ikke tilfældigt, at vi har valgt at placere den første NIR-butik på den her fornemme adresse på Axel Torv. Vi er stolte af placeringen, og vi er glade for samarbejdet med de lokale byrødder i Nakskov og Lolland, og vi håber rigtig meget, at borgerne i Nakskov vil tage godt imod NIR. Men nu er det tid til at slå dørene op for NIR, eller rettere give den første kunde i butikken adgang til at handle hos NIR. Og der er vi stolte af, at det lykkedes os at overtale borgmester Holger Skov Rasmussen til at være kunde nummer 11. Men inden Holger Skov går på indkøb, så vil han gerne sige et par ord. Så dermed giver mig ordet til Holger. Ellers så følger jeg jo også dagligt med i udviklingen om det med betjeningsløse butikker. Vi har det jo selv på nogle områder på det offentlige, på biblioteker og så videre, at vi begynder at gå op med idrætshaller, og vi kigger også ind i de her modeller. Så der er jo sådan ikke noget nyt i det her, det kommer, men hvor er det bare fedt, at det er i Nakskov, at man tør at spille ud med det her først. Og så er der jo sikkert mange, der tænker, nu kigger jeg lidt med på Facebook, og nu kommer der sådan en butik, og så siger folk, jamen nu bliver alle arbejdsløse. Men på Nakskov i Nakskov og på Lolland, så er der heldigvis brug for alle hænder i øjeblikket. Vi har så mange arbejdspladser, der vælter ind, så der skal nok være arbejde til alle. Og så uanset om man siger, at der ikke er nogen inde i at betjene butikken, så er der jo folk bagved,
i at udlicitere opgaver, men der er jo folk, der skal ind og fylde varer op. Det gør jo ikke per automatik, og der skal også en gang imellem gøres ren. Så alle de funktioner af det er jo stadigvæk. Men det er jo den her digitaliserede verden, der gør lige nøjagtigt det her muligt, og nu tænker man, først at jeg tænker, det giver det lettere ved at tyveknække også. Fordi nu kan jeg da bare gå ind, men nu er man jo fuldstændig identificeret, for hvis du skal ind, så er det med dit eget MitID, og hvis du ikke kan identificere dig, så får du sikkert ikke lov at komme ind. Så der er ikke nogen tvivl om, hvem der var inde i forretningen. Har du husket at betale, og hvis du ikke har det, så venter der et eller andet. Og der er resten, den ligger lige heroppe på enden af vejen, så den er ikke så langt. Jeg er selvfølgelig glad for, at jeg har fået lov til at være med til at markere den her dag her, og jeg synes bare, det er rigtig flot, at Nakskov Handler og Erhverv og de lokale, der står bag for at trække butikker til. Og jeg tror, vi kommer til at se langt mere af det her i fremtiden, og specielt i de områder, hvor man skal blive lidt mere tømt i folket, så er det jo oplagt, at det er sådan nogle butikker, der skal ind for at servicere folk. Og det, at den har åbent 24 timer i døgn i en havneby, hvor der folk kommer fra alle tider af døgnet, det gør jo, at man altid kan komme ind og få de fornødenheder, man har brug for. Der er i hvert fald et udvalg, som gør, at man i hvert fald kan klare sig til dagen efter, indtil man kan komme til slagteren og se den store flæskesteg. Man skal nok klare sig. Jeg vil sige tillykke med den nye butik, og tak til Nia også for at sige, at det er Margo, eller Nakskov, vi satser på, at vi kommer i gang med de her butikker. Og jeg kan høre, at der er allerede i gang i at sige, at der er flere koncepter, der skal bygges ud her i nogle af de tomme butikker, vi har. Vi er i gang med en omkalfatring i Lolland, der kommer til at ændre verden i forhold til, hvordan den var nu, og hvordan den var for 30 år siden. Vi er på vej ind i en ny fortælling, og det bliver spændende at følge i fremtiden. Tillykke med det, og nu vil jeg åbne butikken, og jeg håber, at I alle sammen kommer ind og handler. Jeg vil gå ind og se, om jeg kan finde nogle salgpapirer, det er det, jeg har været for. Men det er simpelthen, altså for alle tider, der er døgnet af det. Nej, vi har opbygget, og vi har kaster af, så bliver det en streg. Så bliver det ikke den normale, så bliver det en streg. Skru ned, hvor varmt det er. Jeg tænker bare, hvor er det? Was it in German or English? Okay. Det kan jeg se. Vi regner med det.